Ja, kære venner, så er det blevet tid til, at vi skal have trukket lod til årets mesterskab. Vi tager hul på de næste 25 år, efter at have haft et par rigtig gode dage i Kerteminde, så skal vi så tilbage til Sverige. Det er jo lidt mere kompliceret end sidst vi var i Sverige, så I skal huske jeres kørekort. Det har man selvfølgelig altid med, men det er jo ikke alle, der kører derover, så enten husk det, eller også skal I huske jeres pas. For det vil godt nok være ærgerligt, hvis vi ikke bliver lukket ind ved grænsen alle 28, som der deltager. Og som sædvanligt, ja, så er jo delt op i to. Bup, vi har dem liggende i kasser her i dag. Med en gruppe 1 og en gruppe 2 naturligvis. Så der er også en grund til at udsætte spændingen mere. Lad os se at komme i gang med lodtrækningen. Vi vælger en her fra gruppe 1. Og det er Kim Levin, sidste års parvinder. Og så må vi se, om han skulle være heldig at blive sat sammen med Benny Holst Andersen, som han vandt sammen med sidste år. Nej, det er Sten Fladberg, som er den heldige år. Kim Levin og Sten Fladberg må være det laveste par. For, altså ikke handicapmæssigt, højdemæssigt, tænker jeg. Nå, så er det Lars Petersen, som havde et af sine bedste resultater sidste år. Med en 22. plads, så må vi se, om det kan blive bedre, Lars, i år. Og vi må se, om du får som marker. Du får Peter Levald. Det er en rigtig god, velkendt herredobbelt, det der. Eller hvad, tusind? Som sidder som ekstra kontrollant for, at alt det går rigtigt for sig. Nå, næste. Og det er ingen ringere end Martin Djue, som vandt sidste gang, vi var på Barsbæk i 2015. Martin har godt nok lidt problemer med håndledet, men han skal formentlig også køre rundt 36 huller, men ud over det, så er han selvfølgelig altid en mand, man skal se op for. Og han spiller sammen med Michael Søgaard, som trods en sprunget akillessene forventer at gå alle 36 huller. Nu må vi se, om man klarer det ellers. Så er der assistance, skal lige sige, at til jer, som måske godt kunne tænke sig at have en golfbil, der ikke har bestilt det, så ser jeg få gjort det så hurtigt som overhovedet muligt. Vi kan ikke lægge belæg på alle boldene i alt for lang tid. Eller vogne i alt for lang tid. Nå, næste. Åh ja, så er det den forsvarende mester, Thomas Stur, som der kommer op af kassen der. Og hvem skal Stur så have som makker i år? Ja, det er godt nok et farligt par. Ole Andersen, som også er tidligere venner på Barsebæk. Det er godt nok et giftigt par, det der. Hvad siger du, Thyssen? Er det favoritterne, som der kom der? Eller? Ja, jeg bliver ked af det, hvis de ja. Kikser. Nå, så er det simpelthen skoleinspektøren, Thomas Kirkegaard, som sørger for, at I alle sammen opfører ordentligt. Og Kirkegaard, han har trukket årets debutant, som er Jesper Larsen. Velkommen til Jesper Larsen, som har altså, var det 17,6 tror jeg, handicap eller sådan noget i den retning. Du skal nok finde ud af, hvor mange slag du får, Jesper Larsen. Det er ikke så mange, kan jeg så sige, som du havde håbet på derovre. Nå, næste par. Hvad var det? 24 år siden, ja. Tommy Sørensen her vandt DM for golf, en tidligere vinder. Nu skal vi se, hvad er minorspilleren, han skal spille sammen med. Han spiller simpelthen sammen med Jan Poulsen igen. Et rigtig giftigt par der. Jan Poulsen, som ligger sådan lige og balancerer der på grænsen, om han skal være gruppe 1 eller gruppe 2, som skiller ved 10,5 meter der, eller noget i den retning. Nå, så er vi ved at være halvvejs. Og så ryger Søren Ohm op af boksen. Og Ohm, hvem skal du så spille med i år, tænker du? Jeg kommer her. Du spiller simpelthen med ingen ringer end Peter Balling, som med sit svenske medlemskab jo må have en eller anden form for et lokalt fordel, må jeg sige. Må se, om det rækker. Så er det fifleren over dem alle sammen, så ved vi, hvem vi snakker om med ingen nærmere præsentation. Andresen, som var treer sidste år, skal de sige, i jubilæumsudgaven, spiller sammen med sidste års parvinder og samlede nummer 2, Benny Holst. Så se, nu har vi igen en af de par, som man skal holde øje med. Nå, videre. Så er det simpelthen ingen ringer end Flemming Bille, som
lige skal lave et par armbøjninger, inden han skal over. Jeg har hørt, han har mistet lidt længde fra 10, men det kan nå at ændre på billedet inden på fredag. Og du spiller simpelthen sammen med sidste års Tomkær. Så det kan kun gå fremad, Tommen. Du har fået flere billeder som, som makker. Næste op af boksen. Så er det simpelthen Nis Mikkelsen, som der er rykket op i gruppe 1 i år fra gruppe 2. Og det må jo vidne om, at der virkelig er begået ihærdigt telten på, på Diamond Ringsen. I Spanien. Formentlig. I Spanien formentlig, ja. Og han spiller simpelthen med Finn Smith Jensen, tidligere, ja lige for dobbeltvinder af parmatchen. Så det er altså også en giftig, giftig outsider, som vi har her. Og men de ikke kan bryde sig med titler, så, så er resultaterne, de indikerer, at... at det er nogen, man skal se op for. Og så er der Lyster. Køs stolthed. Ja, det ved jeg ikke. Det er, hvad han siger selv påstå. Fladberg vil nok blive lidt ked af det. Men, så. Viseborgmester, kan vi så kalde ham dernede. Og han spiller simpelthen sammen med Jesper Heldig. Og Heldig, ja, han er også tidligere vinder. Er der mange, som der glemmer i skønningen? Nå, vi er ved at være i målet nu. Så kommer lodtrækkeren selv. Og må se, om jeg kan finde frem, som jeg skal eje med mig. Det skal Sten finde simpelthen. Det er en fornøjelse at finde. Vi spiller altid sammen med den her gang. Eller ikke bold sammen den her gang. Spiller vi sammen. Så se så at komme ud og få slået nogle bolde, Finde. En order. Det er ikke en opfordring. Det er en order. Nok i Jesper. Dengang Jensen, som har rigtig stilt sig på hjemmefronten, så han er helt sikkert, han glæder sig til at komme ud og beskæftige sig med noget andet. Slå til nogle golfbolde og ikke skifte blæer, eller hvad det er, han gør. Og han spiller simpelthen sammen med Bo Sørensen. Han må være det mest veltrænede par hele matchen. Nå, Thyssen, så skulle du ligesom være den sidste mand i... det er han. Han er. Og hvem er så der sidste mand i bowlen her? Ja, der er i hvert fald en derhjemme, der ved det. Det er simpelthen Kim Danielsen, som er kommet ind som sidste afløser her. Det er rigtigt Lyngby-par. En holdleder. Ja, det er lidt spændende at se, hvordan det går. Nå, således er det overstået. Og selve tidsskemaet, det kommer ud her i begyndelsen af ugen. Jeg kan se, at vi skal tidligt op. Jeg kan ikke huske, om det er 7 eller 7.30. Men I skal i hvert fald bare tænke på, at Tiger han vandt Masters. Der var nok klokken 4:30 om morgenen, for lige at få gjort det færdigt her om søndagen, så ikke noget med at sidde og pive derhjemme. Se bare at komme op i god tid, og så sørg for at komme derover i god tid. Vi spiller gun start fra start, så det vil sige, at vi starter altså ikke alle sammen på samme hul. Der er nogen, der skal ud og køre og sådan noget, så lad være med at komme i sidste øjeblik. Kom i god tid. Vi skal nok sørge for, at der er nogle træningsbolde. Det skal vi lade være os til at se jer på fredag. Hej hej.